Velkommen til Danmark kan følge indvandrerne. I dag starter vi på en skole, hvor der er rigtig mange indvandrere. Ja. Nu går vi rundt og spørger danskerne, hvad de synes om det. De skulle allerede løbe væk. De tør ikke engang være her. Så vi prøver bare at lede efter nogen. Vi kan se sig selv kun indvandrere derovre, så ja, vi er nødt til at gå væk fra dem. Typisk indvandrere, ikke? Jeg tror sgu lige, jeg så en dansker derovre. Der sidder to indvandrere. Danskere kommer ud igen. To danskere. Hej. Hej. Jeg vil også spørge dig, hvad synes du, der er mange perker på den skole? Hvad mener du? Synes du, der er mange indvandrere? Nej. Hvorfor ikke? Hvad mener du? Hvor mange indvandrere der er her? 50%. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, også kameramand. Og I er kun 3 danskere. Er I ikke bange for, at vi smadrer jer? Nej. Så du slet ikke bange for, at vi chopper jer eller sådan noget? Nej. Vil du godt være kærester med dem? Hvad? Vil du godt være kærester med dem? Arabisk mand eller dansk mand? Det ved jeg ikke. Fuck dig. Ja, okay. Ja, så nu skal vi til nogle folk. Danmark følger bare komme ud. All our Christmas. Jeg har Danmark All our de holder jul og det der. Selvfølgelig dansker, bro. Hvad sker der for de der danskere, men de har allerede taget julesædet frem, mand. Og helt flækket. Nogle dage til juleaften. Lad os spørge de her folk. Ja. Vi har en Chinese ching-chong. Hallo? Ja. Hvad synes du om den her skole? Fint op. Er du lige startet? Nej, jeg startede sidste år. Så er du også lige startet. Det gør jeg også. Hvor mange perker er der her cirka i skolen? Måske sådan 9 måneder. 9 måneder? Ja. Han er mærkelig. Han er også tænksom. Ha ha ha!